Dottie er lidt overgivet lige nu. Hun har lige løbet 5 gange frem og tilbage i stuen. Og nu er hun gået i gang med at spise en masse plastik, så jeg vil egentlig sende hende i buret til en middagslur. Men jeg har optaget. Pippe, kan du komme ud? Pippe, kom. Hvordan kan du overhovedet være derinde? Så, ind med dyst. Ind med kiks.